Velkommen til Lones Syslerier. Videoen i dag, den, det er sådan en form for kavalkade over nogle af de ting, jeg sådan har strikket gennem tiden. Og jeg har strikket i, sådan, i mange år, men også har holdt pause i nogle år og sådan noget. Så da jeg fik mit første barnebarn i 2013, der tog det sådan for alvor fart, hvor jeg begyndte at strikke sådan rigtig meget til ham. Ja, nu har jeg så 5 børnebørn, og ja, der er der blevet strikket lidt til dem i den tid. Jeg har også strikket lidt til mig selv, men det har mest været til børnebørn, fordi jeg synes, det har været, ja, det har været nogle små hyggelige projekter og sådan noget. Så mange af de ting, jeg vil vise, det er det er langt fra alle, som, hvor jeg kan huske, hvor jeg har fået opskriften fra, og også garn og sådan noget. Det er slet ikke det hele, jeg kan huske, fordi det er trods alt, ja, det er jo så ved at være, nogle af dem er sådan 8-9 år gamle og sådan noget. Så. Men jeg vil sige, langt det meste af det er strikket i Coast garn, som til dato er mit favoritgarn, simpelthen fordi det er økonomisk, og det giver sådan et rustikt udseende, som jeg godt kan lide. Der er også noget af det, som sådan er alpaka garn fra forskellige leverandører. Så ja, det er lidt forskelligt, men jeg vil prøve at lægge lidt, sådan lidt stemme henover og fortælle lidt om de ting, jeg sådan om de projekter, jeg kan huske i hvert fald, fordi det er ikke alt sammen, jeg kan huske sådan fuldstændig, hvor jeg lige har købt det og alt sådan noget. Så, ja, det var bare det. Tak fordi du har valgt at kigge ind på den her video her. Det er jeg super glad for. Hvis du har lyst, så må du meget gerne abonnere på kanalen, og hvis du synes om den her video, må du også meget gerne like den. Så, men lad os bare kigge på nogle af de strikkerier, jeg har lavet gennem de senere år her. Så, tænk på, i et øjeblik. Ja, så er jeg her. Den første her, det er i hvert fald strikket i Coast, så meget kan jeg se. Jeg ved ikke, hvor jeg har opskriften mig. Rigtig sødt sæt. Og denne her er også strikket i Coast. Heller ikke her ved jeg, hvor opskriften er fra. Den her tror jeg nok er Lene Holme Samsø, og garnet er noget alpaka, tror jeg. Og det er så mit barnebarn Anna, som jeg har strikket den til. Hun er mit nummer 2 barnebarn, og det er en rigtig, rigtig sød kjole, som min mor også er meget begejstret for. Den næste er også til Anna, og det er også Lene Holme Samsø, og det er strikket i Coast. En rigtig, rigtig lækker farve, synes jeg. Den her, den er til mit ældste barnbarn, Tobias Reyes Ravlang, som den hedder, og det er også strikket i Coast, og han elskede simpelthen den trøje, så jeg tror simpelthen nærmest, han sled den op. Så her har han den på, og den sad bare så godt på ham også, så en rigtig lækker farve. Så her sidste år, tror jeg det var, der besluttede mig for at hækle de her huer her. Et til hver af mine 3 ældste børnebørn. Så dem var de meget begejstrede for. Her er det så Anna. Hun er blevet lidt ældre her. Der har jeg strikket i noget. Det er faktisk en bomuldsblanding. Et garn projekt, som jeg strikkede, mens jeg lige blev opereret. Den her ved jeg ikke rigtig hvorfra. Men det er noget akrylgarn, tror jeg faktisk. Så er der den her kjole her, og jeg ved heller ikke, hvor jeg har opskriften fra, men det er Coast i hvert fald, og dejlig varm vinterkjole. Så er der igen noget Coast garn, og det er min egen opskrift faktisk. En grundopskrift, jeg havde, som jeg så sådan selv har lavet lidt om hen ad vejen på forskellige projekter. Den her er til mit nummer 2 barnebarn, Astrid. Mit første forsøg på flerfarvet mønster. Og det er også til Astrid. Hun fik sådan en dukke i fødselsdagsgave også, så de skulle have ens, tror jeg. Og den her er til lille Anna, da hun ikke var særlig gammel. Også i Coast. Og jeg ved ikke, hvor jeg har mønstret fra.
Så er det så den her, det er min egen opskrift. Igen det der grundopskrift til min ældste barnebarn, Tobias. Nej, det var til Anna, resten. Det er sådan en pølsestrik, som jeg kaldte den. Den blev bare kaldt pølsetrøjen, og hun var meget begejstret for den. Og en lækker orange farve. Jeg tror nok, det er coast. Jeg er altså ikke helt sikker, faktisk. Det kan godt være, det har været en akrylblanding. Denne her, den, er til, den var til Astrid. Jeg tror måske også, det var Lene Holm Samsø. Jeg har haft noget med hendes mønstre, som jeg er meget begejstret for, som jeg er ikke sikker. Den her var fra familiejournalen, tror jeg nok, opskrift. Som, jeg kan rigtig godt lide sådan noget holdmønster. Den her, den var købt på markedet på et håndarbejdsmesse, og jeg købte simpelthen sådan en opskrift, og den var så sjov at strikke. Den her var fra en bog, som jeg lånte på biblioteket. Jeg kan ikke rigtig huske designeren, men også strikket i Coast. Rigtig, rigtig fin sommerkjole. Så den her, den var fra... Ja, den var fra en bog i Lundbiblioteket også, jeg kan faktisk ikke rigtig huske det, men det er formet som en fisk foran, kan man rigtig se her, men det var den. Så, og jeg tror måske, vi har haft et billede her før. Nå, men det er i hvert fald også lige en Holm Samsø, så meget, meget spændende holdmønster derop. Ja, så er der så lidt til mig selv, det er ikke meget, jeg lavede til mig selv, men jeg lavede den her trøje her, som jeg faktisk synes var rigtig, rigtig sjov at lave, den også strikket i Coast, så har jeg den på. Men det er mønster og noget. Vi sagde, det var ærmeren. Det var sjovt at strikke, synes jeg. Og dejligt er på. Jeg kan godt lide. Så havde jeg faktisk nogle rester tilbage, som jeg besluttede mig til at strikke en trøje til mig selv igen. Så, og det var flere fra at strikke. Og jeg blev faktisk ikke begejstret for det. Flere fra. Så strikker også nogle luffer til mig selv. Og det ved jeg ikke, hvad garn det er i. Men det er i hvert fald noget, der er blevet filtet. Så ja. Men det var i hvert fald af dem. Jamen det var sådan lige lidt af de strikkerier, jeg har lavet, som jeg kunne finde billeder på. Det var langt fra det hele, jeg kunne finde billeder på igennem de der 8-9 år der. Men jeg håber, du synes, det har været en interessant video. Så tak, fordi du har kigget med, og jeg håber, vi ses igen. Hvis du har spørgsmål, så er du meget velkommen til at skrive det ned i kommentarerne. Så hej hej!